Crash Boom Bang. Jeg havde lige det sygeste crash lige før. Og på den måde er vi mega meget i gang. Syg intro. Okay, hvad skal der ske? Der skal ske noget nyt. Det, her, det bliver lidt anderledes. Vi har rundet 20.000. 20.000. 20 fucking 1000 subscribers. Rimelig sygt. Så det synes jeg bare sådan lidt. Også til Frede. Frede, han er her ikke lige nu. Frede er syg i dag. Frede er meget snart tilbage. Hvad kan jeg ligesom gøre imens Frede er syg, og vi skal have det liv her på kanalen igen? Svaret er ganske simpelt. Jeg har købt en iPad. Boom, vi kan gøre sådan her. iPad. Det er, jeg godt kunne tænke mig at vise jer. Det står lige her ovenover mig, det hedder BeatMaker 3, og man kan finde det inde på App Store, Google Play. Jeg har ikke en skid med det at gøre, men det jeg godt kunne tænke mig at vise jer med den her video, og de her videoer, jeg skal i gang med at lave, det er, vi har lavet mange beatmaking-videoer før. Jeg tror, det er måske et år siden, vi sidst lavede en, men det er sådan set ikke gyldigt. Problemet med de her beatmaking-videoer, for mig i hvert fald, det var, at de spørgsmål, vi fik absolut allermest, det er, hvilket program kører I? Hvilket plugin bruger I? Du ved, listen var fucking lang. Vi kunne svare på det her i en uendelighed. Vi bruger Studio One, vi bruger Ableton, vi bruger FL Studio. I virkeligheden så bruger vi har samtlige doors, man overhovedet kan have. Men så sidder vi i vores Studio One til 3500 kroner programmet. Ableton koster det samme, og med en eller anden controller, vi lægger hernede, så er du op på nærmest 10.000 kroner med lydbanker og alt muligt shit. FL Studio er det samme, og så kommer alle de fucking plugins efterfølgende, som vi har siddet og brugt for at lave de her produktioner, som vi sidder og fremviser i de her beatmaking-videoer. Det er i virkeligheden ikke særlig inspirerende for en eller anden ung knægt eller pige for den sags skyld, der sidder derhjemme og gerne vil i gang med at lave musik. Hvordan kan jeg gøre det her anderledes? Og så faldt svaret på fucking iPad. iPad'en, der opdagede det her program, det hedder, åbner det her, BeatMaker 3 New Session. Boom! Jeg har ikke købt og betalt eller noget som helst af BeatMaker 3, eller hvad det hedder, dem der laver det her program. Det koster 199 kroner. Vi er begrænset. Vi er på en iPad. Vi har ikke alverdens plugins til rådighed. Det her, det er nyt for mig. Jeg har siddet med det i et par uger. Hvor langt kan vi komme på en iPad? Hvordan kan vi ligesom samle det her, så alle kan være med? Hvordan kan vi gøre det så billigt som muligt? Fucking BeatMaker 3. Her der kan alle være med. 199 kroner. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at se, hvor langt kan vi komme med det her, og lægge en rapper eller sanger eller et eller andet på i slutningen af videoen. Okay, det var virkeligheden en lang introduktion til noget, der egentlig bare skulle have taget 10 sekunder. Så det korte og lange er, i virkeligheden, her der skal I ikke forvente alle mulige store produktioner, hvor vi lige hæver growth speed ind, og vi hæver det ene og andet, tredje, fjerde, femte. Nej, vi prøver at finde en anden løsning. Vi stod ind i en masse forændringer undervejs, men jeg vil prøve at gøre det her hen over en masse forskellige videoer. Man kan købe plugins på iPad'en i dag, og det synes jeg er dope, og jeg har også købt nogle, og dem kommer jeg også til at bruge i de her videoer også i dag. Men det fordelen ved plugs til en iPad, det er, de koster typisk mellem 20, 30, 40, 50 kroner. Ultra meget småpenge kontra hvad vi ellers har givet før. Altså, det er jo meget normalt, man giver 500 for et plugin. I dag, der har jeg inviteret Hjalte IDD. Hvordan siger man egentlig Hjalte IDD? Hjalte står ikke engang ved siden af mig. Det lyder som om, at Hjalte er det her. Det er han ikke. Hjalte IDD, en dame, motherfucker, på vej til toppen. Jeg synes, han er for dope. Og han har sagt ja til at spytte nogle rim. Det kan I lige se i slutningen af den her video. Så hey, let's fucking go. Jeg har lige startet BeatMaker op, som I kan se. Der er fire menuer, som I kan se. Det kan godt være, det bliver lidt småt nu. Jeg har en mikrofon i vejen. Jeg kan lige rykke mikrofonen der, det kan være, I stadig kan høre mig. Vi har vores drumpads, man som sagt kunne ændre fra 64 til 16, alt efter hvad man har lyst til. Vi har vores sampler, hvor du redigerer dine samples og cutter dem osv. Og man kan også smide plugins ind. Det skal jeg nok vise jer lige om lidt. Vi har selve vores arrangementsvindue, og så har vi mixeren her. I stedet for, at vi skal sidde og bruge en masse tid på at sidde og låte lyd ind, så har jeg lige hurtigt spinde nogle drums ind her, og loade et klaver og nogle lydeffekter. Du kan loade din egen lyd ind i BeatMaker. Så er det sådan set bare lige at drag den over. Bum. Den skal vi ikke bruge i dag. Jeg prøver at klimpe lidt med min total akavede pianofinger her. Jeg er ikke en stor pianist, og slet ikke på sådan en lille keyboard her, men den optager vi lige ind. Okay, super. Tjek det her ud. Det fede er også, synes jeg, et eller andet sted, at man bare kan sidde her med fingrene. Så man bare klaveret i vejen. Fint, vi gør sådan her. Så det er væk, men den skulle ikke være der. Det kræver en lille tilvænningssag, men alt i alt synes jeg faktisk, at det er super smooth. Boom. Effekter. Lad os prøve at tage dem fra. Men det er egentlig bare for at give en lidt af en sound. Her har vi det inde. Skifter det til et Rhodes. Lige en EQ. Så er det lidt bund og lidt top af. Faceren har jeg faktisk valgt ikke at bruge, så lad os fjerne den igen. Lidt vibrato. Endnu en EQ. Det kan godt se, der har jeg pump, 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 pump. Der har jeg volumes. Det følte jeg skulle til. Noget rumklang.
for at give dig den her spaced out atmosfære. Hvis det er forvirrende, hvad jeg sidder og gør lige nu, så må jeg egentlig skrive. Jeg har selv siddet og brugt et par uger på lige at komme så langt, som jeg er nu her. Og hvis nogen af jer sidder med det her program, så skriv endelig lige nogle tips og tricks, og send jeres beats, I laver ind, og tracks osv. Man kan enten bruge den her lille pegepind, markere, duplikere, bam videre. Så smider den sgu bare helt herud. Yeah, boy. Okay, ny bank over på B'eren. Jeg har smidt den her lydeffekt. Hvis man trykker keys, gør det sådan her. Hvis man trykker keys, som ligger heroppe i menuen, bum. Så kan vi lige pludselig spille med den. Ikke, at der er så meget at spille med. Jeg tænker, at vi kan bruge det her som en god effekt. Vi duplikater den lige en gang. Bum! Jeg sidder lige her på et nyt spor, og vi skal have en fløjte på det her, motherfucker. Det er meget fedt til lydbank-plugin, det her. Jeg fandt Pure Synth, og jeg tror, den koster et eller andet, eller 40 kroner eller et eller andet. Men der er også nogle masser af standardlyde. Flyvt, men der er noget der. Det var der. Det kunne være fedt, hvis man lige kunne bare lige tap på lyd. Det kan man måske også her, mand. Kung Fu. Nå, fuck det, jeg skal ikke have nogen Kung Fu-fløjt. Okay, jeg har spillet den her melodi. Jeg tænker, at hvis vi lige tager det her, jeg lige spillede, og anden gang, der banker vi den sgu lige 12 toner op. Bum! Alright. Så går vi op. Lidt for høj her. Okay. Men hey, det kører sgu da meget godt, vi er der i gang. Og vi skal lige keep in mind, vi har Hjalte på vokal her lige om lidt, og vi skal lave noget. Så jeg ved, at Hjalte, han er... Det er ham, det her. Nu er vi ude noget Hjalte. Det her Hjalte er... Det er det her, Hjalte skal have. Alright, hi-hat. Men I kan se heroppe, for oven, der er en, der hedder Roll. Hvad gør den? Oh yeah. Når man går nedad, så er det velocity. Og her der er det de forskellige 16-dele, 32-dele osv. Man kan faktisk indstille den hernede. Så lad os sige, at vi vil have 64-dele på denne her eksempelvis. Så trykker vi der. Bam, bam, bam. Lad os køre. Der er en svedig ting, jeg skal se her. Hvis jeg lige trykker keys her på hi-hatten, keys-funktionen heroppe. Bang. Og går ind i minettet der. Meget FL Studio-agtigt, så man kan selv sidde og tegne hi-hatten af. Ja, bare vi skulle lige have en ekstra hi-hat der og der. Skulle de lige lægge sådan her? Nogen kan lide at sidde og slå ens trommer ind, bare sidde med sine 16 pads. Andre kan godt lide at programmere det. Hi-hats, den programmerer for det meste bare ved at sidde og tegne den. Men hvor langt er vi? Vi er her. Jeg hedder Hjalte, jeg er mega cool. Oh yeah, jeg rapper lige til jul. Jeg har lagt en bas her. Vi trykker keys op i hjørnet, som jeg har vist før. Boom! Keys. Alright, lad os smide en bass ind. Der er et eller andet latency shit, der driller mig på det her. Det skal jeg nok få styr på, men jeg kan da sgu da stadig banke dem ind. Lad os prøve at tegne det her, jeg har spillet for spillet ind så her. Den skulle i hvert fald ikke være der. Jeg får ryddet op i bassen nu. Okay, jeg tror, vi er der med vores lille beat for i dag. Direkte ud af iPad'en. Normalt vil vi sådan set indspille noget vokal, og så vil vi begynde at producere det videre. Det kan sige, at vi skal have nogle strings her, eller whatever. Men et lille grundbeat, det tror jeg er, hvad vi holder det til i dag. Og det, jeg godt kunne tænke mig med det her, det var i virkeligheden, vi smider noget Hjalte på om et sekund. Vi holder det til iPad som muligt, så alt, hvad I kommer til at se lige om lidt, udover videoen selvfølgelig, det er lavet på iPad. Every fucking thing.
Så lad det være sådan en lille inspiration. Det var vores lille pilotafsnit, kan vi kalde det her. Sådan en lille demoafsnit af det, jeg godt kunne tænke mig at få lavet. Jeg vil gerne nå en om ugen, hvis jeg kan holde det så vidt muligt. Jeg kan godt tænke mig at have jer med. Det vil sige, så nogle af jer, der sidder derude og tænker, hey man, jeg rapper eller et eller andet. Hey, du skal sgu da komme herind. Vi laver et beat på iPad'en. Du lægger noget rap, ligesom Hjalte gør om et sekund. Så er du sgu da bare med på den her. Ellers så skriv ned i videoen, hvem vi godt kunne tænke jer. Der kunne ligesom kunne feature på de her videoer. Her tænker jeg vokalmæssigt. Sanger, rapper, whatever. Så prøver vi at lave et beat på iPad'en og se, hvor godt vi egentlig kan ramme noget, der lyder rigtigt, hvis man kan sige det på den måde, som passer til dem. Så hey, smid en kommentar ned, og som sagt, join den lille Beatmaker 3 community. Smid som sagt en kommentar, hvis I har nogle ønsker til nogen, der skulle feature i de her videoer. Det kan være rapper, det kan være sanger, whatever. Det kan også være dig. Så skriv, giv os lige et like, gør et eller andet. Jeg tror, jeg er ude for den her omgang, og Hjalte, let's go! Læreren sagde, tag det roligt, uden venner, familie, penge ubrugelige. Læreren sagde, tag det roligt, du behøver ikke at snakke, du skal gøre det. Læreren sagde, tag det roligt, uden venner, familie, penge ubrugelige. Læreren sagde, tag det roligt, du behøver ikke at snakke, du skal gøre det, du er god til. Kæden den er kold ligesom vinter, inden med mails laver finder. Altså ude, og du ved, hvor du kan finde mig, med de drenge, som der var der hele vinter. Hjørnen er kyldig som op. Alt hun er fuld, sin gården op. Du forelskede et tjek, kunne ikke få hun op. Har det alt for jer, yeah. Bassen sparker til mig som en flugter. Og hvordan fik hun røven i de bukser? Hun ved det Gucci, som man bruger, som man dufter. Patty var et bolig pakket helt ned i de kuffer. Læren sagde, tag det roligt, uden venner, familie, penge, ubrugelig. Læren sagde, tag det roligt, du behøver ikke at snakke, du skal gøre det. Læren sagde, tag det roligt, tag det roligt, du behøver ikke at snakke, du skal gøre det, du er god til. Ind i studiet hver dag ligger bars, det må du gøre det på, hvor du fra. Røven den er stor, du så varm, lad dig hele dagen som start. Hjørnen er kyldig som op, alt hun er fuld, sin går.